Jeg skal i køkkenet med Naja og Tina, og vi skal lave dejlig grøntsagslasagne med masser af rødfrugter. Vi synes, det er svært hjemme også at få det passet ind i en travl hverdag. Det kunne være meget praktisk, hvis man kunne få nogle idéer til, hvad man hurtigt kunne bække sammen. Nu skal vi lave grøntsagslasagne, og det skal vi gøre med rigtig mange rødfrugter. Og jeg tænkte, at du, Naja, skulle starte med at gå over og skrælle dem. Og de må gerne være forskellige. Det, der er faktisk rigtig smart, det er det der med, at man venter med at skære toppen og bunden af, til man har skrællet dem. Fordi så kan man nemlig lige skære det af, så man ikke lige kunne nå at skrælle. Vi tager fat i ham her. Det er ham, der skal jævne vores sovs. Det er knoldsellerien. En god skarp kniv, og så ellers få den skrællet, i stedet for at stå med sådan en eller anden lille skraldekniv. Så det bare med at få det hele, alt jorden og det hele væk. Sådan. Vi skal lave sovs. Det er 1 liter mælk. Sådan her, der skal op i en gryde med vores nyskyllede knoldselleri. Det skal blive sin sovs, der skal blindes, så det betyder jo ikke, at det bliver perfekte stykker. Vi skal egentlig bare have sådan, at knoldsellerien ligger på et sted, hvor den er stabil. Så lægger man den simpelthen bare ned, og så gør man det på den anden ned. Låg på. Skal helst ikke lukke helt til. Så skal vi have lidt hvidløg og noget salt ned i gryden. Så prøver vi det der. Vi skal have pillet løg, fordi det er en del af fyldet i vores rødfrugtlasagne. De skal bare lige blive blanke og bløde. Det handler om her på panden, det er sådan set, at vi skal have smagt de her grøntsager til, så vi har nogenlunde styr på, hvordan det smager, når det kommer ned i lasagne. Så tager vi rosmarin, Tina. Det kan være, at du vil finde en teskefuld salt over i grøntsagerne. Sådan der. Der skal jo lige lidt væske til, før de der lasagneplader de bliver dejligt bløde. Vi skal have lavet vores sovs færdig. Den sætter vi lige over til bagpænder. Så skal vi have lavet halvdelen af den her ost. Og mens vi er i gang med rivjernet, så tager vi også lige muskat ned. Lige tage sådan en her. Og lige at få lidt syre hernede i sovsen. Så vi tager 3 spiseskefulde eddike. Lige inden vi går i gang, så skal du lige have smurt vores fad med lidt olie, så det ikke ender med, at lasagnen den hænger fast. Det passer meget godt med sådan, at vi tager 2 skefulde, tror jeg, hver gang vi skal tage den. Jeg tror ikke, det passer meget godt, hvis vi nu. Den er dejligt stor. Så skal vi have lasagnen i ovnen 1 time til 150 grader. Så tager vi den ud. Sådan der. Jeg kan se, at Naja kan lide det, ellers er hun ikke spist så meget. Vi har lavet en virkelig lækker ret, som jeg er sikker på, at vi også vil prøve at lave, når vi kommer hjem. Det var sjovt at smage alle de der grøntsager. De fleste af dem smagte godt.